Hey, Thomas. Hvad er det, jeg har prøvet på at adoptere et barn i 12 år. Hvad er det for noget? Det kan jeg ikke. Hvorfor? Fordi du er bøsse? Ja, åbenbart. Jeg er sikker på, at det er en god idé, det her. Nej, men nu er vi her jo ligesom, det er lidt tænkt at bare gå ud, ikke? Maria! Tænk på hende. Hvad? Tænk problemer. Det er jo 300.000 fald, det der hus der, skønhedssalon og... Vi vil have pengene på forhånd. Sænk problemer. Nå, pæt af. Thomas, de tager røven på dig. Casa, salon, dinheiro. Sænk problemer. You and this girl, you have to sign this child's birth certificate stating you as the father. Jeg kan ikke se chama Rosa. Som en lille rose. Prøv at se, hvor smuk hun er. Det må være, fordi hun har haft en rigtig flot far, tror du ikke? Du har ikke fået de der papirer underskrevet, ikke? Oh my god. Obrigada, Thomas. Esse é o melhor presente que eu já ganhei. Eu sei o que você precisa. Løg, Thomas, det gør du bare ikke. Jo, en lille smule. Hvad er det noget med, hun knatter dig i numsen? Vil du lade holde op med det? Hold op med det. Jeg synes bare, det er rart. Jeg har det rart lige nu. Lad være med at sige, jeg ikke advarer. Se sammen og sin navs på pæs. En down, vamos a una familia. Jeg ses på pæs. Ja, sempre. Nu er du blevet forelsket i en sort, alkoholiseret kvinde fra slummen. Jeg tror ikke rigtigt, du forstår vores forhold. Jeg er jo sindssygt. Jeg kan nu ikke opfylde mig på andre sur. Det er jo selv gringo, der tager kælder på min família, eu não achei que era só um negócio. É um negócio. Eu